Hej Dip. Er det vigtigt at varme op, inden jeg træner vægttræning? Ja, det er det af flere grunde. Den ene grund det er, at hvis vi er fysisk aktive, det er lidt genetisk forskelligt, og der er lidt forskellige meninger om det, men hvis vi er fysisk aktive på en kondicykel eller et eller andet, det behøver ikke at være hårdt, men i 8 til 14-15 minutter, jeg vil nok sige til 12 minutter, så skifter kroppens forbrændingsform fra det, der hedder anaerob forbrænding til aerob forbrænding. Og når man har skiftet fra anaerob forbrænding over til aerob forbrænding, så kan man præstere mere uden at ophobe laktat eller mælkesyre, og det er vigtigt. Det er den ene ting ved det, og den anden ting det er selvfølgelig, at når man er varm, kan man presse sig selv hårdt uden at få skader. Hvis man presser en kold krop og giver sig til at løfte en masse kilo, så står man med en skade, og det er den forkerte vej at gå. Så husk at varme op.